skal sige? Du skal sige boller for Kobær. Hvad skal jeg sige? Skal jeg sige boller for Kobær? Boller for Kobær. Er vi startet? Ja. Okay. Lad være med at komme så tæt på. 10 sekunder. Prøv lige stå. Jeg skal lige finde ud af, hvad skal jeg sige? Boller for Kobær. Boller for Kobær. Boller for Kobær. Boller. Du sagde, vi Sig skulle... Waller, hvis du skal sige Waller. Boller. Boller for Kobær. Boller. Waller, hvis du skal sige boller for Kobær. Vi skal lige stemme om faktisk Kondi eller Pepsi Max. Ja, vi kan ikke se dem begge. Sæt dem tæt op på hinanden. Sæt dem sammen eller sådan noget shit, mand. Jeg ser ikke sådan der. Ja, så er alt fint. Smæk også. Boller Ja. for Kobær. Hvad er bedst? Boller for Kobær. Bakse Kondi, fordi at der er rigtig meget energi i. Eller Pepsi. Eller Pepsi Max, fordi du bare får... Det sygeste, du... Det sidste crib, mand. Du optager ligesom kun halvdelen af ham. Jamen, jeg kan ikke få... Han kommer også... Jeg har sagt til ham, men ikke til at komme så tæt på. Det sidste crib er den her, ikke? Og så totalt meget energi af den her. Og du skal lige lægge en stemme. Dernede. I skal like eller subscribe. Okay, hej.